barn, så vil jeg jo gerne kunne flyve og sådan noget. Men det er så, det er noget, det har jeg allerede vist, det kan jeg godt. Men jeg kan slet ikke flyve, ikke selv, ikke uden hjælpemidler. Men jeg har jo været rundt og set noget i jordkloden. Og så har jeg også været oppe i faldskærm på Fuerteventura, og på, det var Østrig, det var Tillertaler. Der var jeg ude for sådan en bjerg, så hoppede jeg ud og sprang ned af sådan en meget stejl bakke, så pludselig blev jeg bare taget i skulderen og hævet op af. Det var bare fantastisk oplevelse. Jeg vågnede, så mine øjne kunne åbne sig, og så kunne jeg se det hele. Men jeg kunne ikke bevæge min krop, jeg kunne ikke bevæge mit hoved, jeg kunne ikke bevæge min kæft, det kunne ikke snakke. Jeg var bare lammet og kunne slet ingenting. Jeg kunne kun sådan blinke med øjnene, og så kunne jeg aftale et system med mine forældre om, at hvis jeg ikke engang besluttede ja, 2 gange besluttede nej, så det var sådan min måde at begynde at kommunikere på. Og så derfra, så gik der et par måneder, så kunne jeg begynde at sige et par få ord, og så gik det ellers svært, du ved. Stikker man fanden sådan hele armen, eller jeg kunne fanden lidt finger sådan hele armen. Så begyndte jeg at kæppe op lige. Det har været medfødsskade åbenbart. Hvis jeg var i koma jeg har fået at vide af min fysioterapeut, der behandlede mig, da jeg var i ikke levende, men heller ikke død, da jeg var sådan på det der svævefag med at blive imellem. At der kunne de mærke på mig, at jeg ville åbenbart gerne sige ja tak til livet og nej tak til at krasse af nu. Nej tak selvfølgelig lidt. Jeg oplever ikke, at jeg giver op. Jeg oplever, fuck, jeg kan ikke løbe. Nu kan jeg gå hjem hurtigt, men så vil jeg gerne prøve at øve det. Så vil jeg gerne prøve, så nu går jeg hurtigt, så nogle gange så prøver jeg lige sådan at se, om jeg kommer op på det der løbetempo, hvor man skubber med anklen i stedet for at skubbe med benene, og sådan prøver, om jeg kan sådan komme op i det der. Det kan jeg ikke endnu, men det er på vej. Det ser godt ud. Det er noget af det, der gør, at jeg har det rart. Fordi det er et mål, som der har ligget langt ude i fremtiden. Men det ligger stadig langt ude i fremtiden, men det kommer tættere på, kan jeg mærke. Jeg føler, at jeg kan være ensom nogle gange, fordi mine venner er forduftede, men er fordampet. Men jeg synes, det kører okay. Det går også, når jeg kan løbe, så bare vent, så skal jeg... Jeg har faktisk set en ny ting. Jeg hørte en sang fra TV2. Så tager jeg bare op for at modificere den lidt, eller opdigte den. Den første spasser på månen. Det kunne være stående at blive den første spasser på månen. Den første handicap på månen. Nu har jeg fået overstået Afrika og Asien, Amerika, Europa, Asien, Afrika og Australien. Nu mangler jeg kun at overstå Sydamerika. Og før jeg kan overstå Sydamerika, vil jeg kunne spansk. Så det går jeg til spansk hver onsdag nu. Så jeg vil gerne lære spansk. Det er min store mål for siden. Så er der Antarktis, og så er der månen. Og så, når Antarktis og månen også er taget, så vil jeg gætte på, så vi udvikler teknologisk brændt nok, til man også skal bestille en tur til Venus eller eller andet. Og så kan jeg begynde at stille og roligt over hvor du kan. Men jeg er løbet tør for klistermærker. Så jeg kan ikke sætte klistermærker på hverken Australien eller på... Der er mange af de sidste steder, hvor jeg har været, hvor jeg kan sætte klistermærker på. Venstre side er jo meget, den er jo hæmmet i hvert fald. Jeg gør lidt, når jeg sidder og spiser med kylling og aften, så er det også noget. Det fungerer jo ikke overhovedet.
Det er meget lettere bare. Jeg har også fundet en ting, jeg synes jeg aldrig vil købe gratis, jeg synes jeg altid med munden. Jeg føler, at jeg er i gang med at bestige mig en Everest. Jeg når også til Basecamp 2 på bare tær. Der er 8 oppe endnu, så der er langt nu.